Hej, jeg hedder Vilas. Og det er Hjalte, og velkommen til Alex Hjalt. Men nu er det Alex Vild. Fordi Alexander, ja, han kunne ikke være her. Det er. Han kunne ikke være her i dag, Ja, så ja. Du må gerne Og vi interviewer en, store stol. hvad er du? Jeg kan mountainbike. Mountainbiker. Lad os høre. Hvad er din morgenrutine? Jeg spiser noget slik, og så bagefter drikker jeg en masse sodavand. Må du godt det for dine forældre? Jeg har ikke nogen forældre. Jo, du har. Nej, Jo, du har. jo, jeg har en far og sådan noget. Og mor. Hvad konsistens har din lort? Den er som brun. Jamen, hvordan er den tyk? Den er sådan ligner pølse. Pølse? Okay. Hvordan er det at være Vilas? Jeg er Vilas. Er du i virkeligheden Vilas? Ja, jeg er Vilas. Meget flot. Fuck ja, det er fucking varmt. Godt, du har stoppet videoen, mand. Jeg tror, de var ved at gennemskue, at jeg ikke var Vilas. Men det var vildt varmt. Hold kæft, mand. Jeg skal have bare nogle chips nu. Ja, Jeg er helt væk, mand.